Lotte Rustanlehn. Herr Erlotte. Dicke und i Lottes Mund. Lotte viser far, hvor Dicke und og far kan se en lille brun prik på en af Lottes tænder. Så skal Lotte til tandlægen. Far går med. Han vil se, hvad tandlægen gør ved Lottes tænder. Hos tandlægen er der en sjov stol, som kan køre op og ned. Over stolen er der en lampe, som lyser meget stærkt. Og foran Lotte er der et lille bord med en masse blanke ting. Tandlægedamen giver Lotte en lille hagesmæk på. Lotte gaber højt op, så tandlægen kan se alle hendes tænder. For rigtigt at kunne se, bruger han et lille spejl med en lang skaft. Tandlægen siger, at den brune prik på Lottes tand er et lille hul. Det må laves i stand. Han puster snavs væk fra tanden med en luftslange. Det kilder i Lottes mund. Mens tandlægen ordner sine små borer, får Lotte lov til at blæse med luftslang. Tandlægen hænger en spyt sur ind i Lottes mund. Den gurgler og bobler, mens den suger spyttet op. Spytsuren passer på, at det er tørt i Lottes mund, mens tandlægen borer i tanden. Det brummer og snurrer, og det sprøjter med vand til alle sider, mens tandlægen borer. Det lyder som en stor flue, der summer rundt i Lottes hoved. Tandlægen må bore alt det brune ud af tanden, før han kan sætte en plombe i hullet. Plomben skal jo sidde godt fast. Tandlægen er færdig med at bore, og Lotte må skylle munden. Når hun har skyllet, spytter hun vandet ud i en slov lille vaskekumme. Tandlægen skraber i hullet med en meget spids pind. Først krasser det bare lidt i tanden, men au, der var noget, der gjorde ondt. Lotte synes ikke, det er morsomt mere. Nu vil hun hjem. Men tandlægen forklarer Lotte, at der er en masse små nerver inde i en tand. Det er dem, der gør ondt, når man rører ved dem, og når der er hul i tanden. Tandlægen tager noget frem, der skinner som sølv. Det hedder amalgam, siger han. Det skal puttes ned i det hul, han har boret i Lottes tand. Men først vasker han hullet med noget, der smager meget stærkt. Så laver tandlægedamen små kugler af amalgamet, og tandlægen stopper de små kugler ned i hullet. Så! Nu er Lottes tand færdig. Lotte får lov at se den i spejlet. Nej, hvor er den fin nu! Tandlægen giver Lotte en påklædningsdukke, fordi hun har siddet så pænt, mens han lavede tanden. Da Lotte kommer hjem, fortæller hun lillebror om tandlægen og viser ham, at den lille brune prik nu er blevet en fin sølvprik. Bagefter ser Lotte efter, om lillebror har nogle brune prikker på tænderne. Men alle hans tre tænder er skinnende hvide. Om aftenen bliver tænderne børstet. Far hjælper lillebror. Lotte skubber selv løs på sine egne tænder. Hun vil ikke have flere brune prikker på dem.